Postmand Per, kører i bil med en lille kanin. Kører ud med pakker og breve i stakker. Postmand Per er en meget venlig mand. Skal vi lige spørge, om han ved, hvem Postmand Per er? Okay, det der er ikke kriminelt person. Hej, må jeg spørge om noget? Må jeg gøre sådan her? Kender du Postmand Per? Ja, okay. Kender du, do you know Postmand Per? Yes? Yeah. Okay, high five. Good. Undskyld, må jeg spørge dig om noget? Vi gør det sådan her. Kender du Postmand Per? Postmand Per. Nej. Okay. Ja, det var en telefon. Hej. Okay, så synger vi. Nej, men Postmand Per kører i sin bil med sin lille kanin Emil. Han kører rundt med bomber og springer folk i stumpen. Wow. Postmand Per er en meget særlig mand. Ding, ding, ding. Han kører i sin bil med sin lille kattemil. Okay, kattemil! Jeg skal lige sige en hilsen. Har du en hilsen til nogen her i verden? Slut. Jamen, har du ikke en hilsen? Nej. Ligesom i radioen, jeg vil gerne takke min familie, okay, for den, jeg vil gerne takke Celine, fordi jeg er så dum oven i hovedet. Og jeg vil ikke savne hende, når jeg engang dør. Jo, det tror jeg nok. Så skal jeg slutte? Jeg vil gerne give en... man kan se mit bums. Prøv at kigge, man kan bare mega se mit bums. Jeg vil gerne give en hilsen til min mor, fordi hun har gjort mig til den, jeg er. Og en hilsen til mine veninder og Tulle, fordi Tulle, hun er sexet. Et rundstykke, kan man kalde hende. Svær at skære i, men hun er hurtigt sprækket. Så, Celine, nu bliver du altså trampet ned. Nå, okay. Det er ikke okay. Så vil jeg gerne give en hilsen til min søde gamle hund Shiva, fordi hun har gjort mig til den, jeg er. Hun lærte mig en masse ting om livet og om... Yes, det gør vi. Det gør vi, det her. Vores nye sædepladser. Kan I få hende med? Hjemløs på Nørrebro. Jeg vil gerne sige farvel alle sammen. Det er Nørrebro, de nu så det går på i alle fucking hæle. Det var part 1 af en bytur. Der kommer flere.